Ja, tak for det. Og tak fordi så mange er mødt op her i aftenmørket. Det føles sådan lidt hyggeligt at komme og holde forelæsning sådan i aftensmuler mørke næsten her. Så jeg håber her den næste times tid, at der vil både være lidt for jer, som ikke nødvendigvis lige er mikrobiologer, men måske også lidt for nogle af dem, der er lidt mere nørdet end i mikrobiologien. Jeg forsker i biofilm, og jeg vil her i det her foredrag første halvleg fortælle lidt om, hvad biofilm er, og hvordan bakterier de danner biofilm, og så vil jeg i anden halvleg fortælle lidt om, hvordan det bekæmper dem. Så men allerførst, så vil jeg lige sørge for, at jeg får takket de studerende, som arbejder rigtig hårdt i min forskningsgruppe, fordi det er nemlig et kæmpestort privilegie at være den, der får lov til at stille sig op her og være stolt af alle de resultater, som de producerer inde i laboratoriet. Jeg føler mig meget heldig med den her flok af studerende, som er her lige nu især, fordi der er både folk fra nanoscience, fra bioscience, fra molekylær biologi, der er nogle læger og medicinstuderende, et par fysikere, der har været et par ingeniører, så det er en rigtig, rigtig blandet flok, hvor folk bidrager med noget helt forskelligt. Og det er virkelig det, der gør det sjovt at arbejde i et tværfagligt felt. Vi laver sådan en blanding af grundvidenskab, men også meget anvendt forskning. Så vi arbejder også sammen med mange forskellige virksomheder her, navnene på nogle af dem, vi arbejder sammen med. Så vi kan rigtig godt lide det her, både at kunne forbinde grundvidenskabelig nysgerrighed med noget, som det så bagefter kan anvendes til. Så biofilm. Ja, man kan jo starte med at betragte forskellen på at leve alene eller leve i et fællesskab. Adfærden kan være meget forskellig, hvis man er helt selv, eller hvis man er sammen med andre. Her er der sådan en kontrast med høj aktivitet her og meget stille her. Det kunne også være, at det var lige omvendt. At man er meget aktiv, når man er alene, men måske lidt mere stiv og sidder stadig stille, hvis man er i selskab. Og sådan kan det også være for bakterier. De har også forskellige måder at være på i deres liv. Så når bakterier lever alene, så kalder vi dem planktoniske. Og det er måske sådan, de fleste mennesker tænker på bakterier. At det er nogle små, encellede organismer, som vi kan dyrke i en flaske, i et laboratorium, eller vi kan se dem ude i naturen. Men faktisk så kan bakterier skifte mellem den her planktoniske, encellede tilstand, og så også leve i fællesskab med andre. Og den her måde, hvor de kan klumpe sig sammen, eller de kan danne belægninger over på overfladen af materialer, det er det, vi kalder biofilm. Og de kan altså så veksle imellem de her to måder at leve på. Og kender I noget til det fra jeres hverdag? Ja, det gør I, fordi I møder biofilm hver dag i jeres hverdag på alle mulige belægninger, som man både kan være træt af. Træt af at gøre ren og synes, de er lidt ulækre og lugter. Det kan også være, at I møder dem, og det gør I jo helt sikkert. Forhåbentlig er de ikke kommet helt i den her tilstand, når I står og børster tænderne om morgenen og børster biofilmen af jeres tænder. Men I møder biofilm mange forskellige steder i jeres hverdag. Biofilm er ikke kun noget negativt noget. Det er også biofilm, der renser vores spildevand i rensningsanlægget, så de her klumper af bakterier, det er også en slags biofilm. De hænger ikke fast på noget, men de opfører sig stadigvæk som biofilm. Og de er jo rigtig vigtige for, at vi kan rense spildevandet. Så inden jeg kommer til alt det her med, hvor forfærdelig biofilm er, så vil jeg lige pointere, at de også kan være rigtig gode for os. Men de kan selvfølgelig også give os rigtig mange problemer. Og det er derfor, at der er meget af vores forskning, som er meget anvendt med industriøje med, fordi de skaber problemer i rigtig mange industrier. Så blandt andet her et par billeder fra fødevareindustrien, at det er nemt at forestille sig, hvis man har mange overflader på produktionsudstyr, der kommer i kontakt med bakterier, så er det her et sted, hvor der kan sætte sig biofilm. Det her det er nogle plader fra en varmeveksler, hvor der nemt kommer til at sætte belægninger. Men hvad så med, når patogene bakterier danner biofilm? Hvad er det så for nogle problemer, man kan få? Vi møder dem for eksempel i biofilm, som sidder på hjerteklapper, så endokarditis er en biofilminfektion. Man møder det også i kroniske sår. Det var sådan en af de mindst ulækre billeder, jeg kunne finde af kroniske sår. Vi møder dem også på implantater. Der har de jo netop en overflade, hvor de kan sætte sig fast. Så det kan være alle mulige slags implantater. Her er der nogle forskellige knogleimplantater i knæ og hofte og tænder. Det kan også være alle mulige andre typer implantater, bløde implantater, implantater, man selv har valgt at få ind, som sådan nogle der. Og især dem, som stikker ud fra kroppen, så der er kontakt til det udenfor. Så det kan være centralvenekateter og urinvejskateter. De er særligt udsatte for biofilm, for der er jo åben til bakterierne udenfor. Men de giver alle sammen en overflade, hvor bakterierne kan sætte sig på. Og hvorfor synes vi, at biofilminfektioner de giver et særligt problem?
Jamen, lad os nu tage et eksempel på en eller anden situation her. Der er en person, der har fået indopereret et kunstigt knæ. Efter operationen er slut, og det er ved at hele op, så begynder der at komme tegn på inflammation. Det er rødt, det er hævet, der er en infektion i gang. Ja, så skal man jo finde ud af, hvad er det for nogle bakterier, der er der, og hvad for noget antibiotika er de her bakterier følsomme overfor. Så man vil jo tage prøver og dyrke bakterierne, og så har man sådan nogle e-strips her, hvor man tester, om bakterierne er følsomme overfor de antibiotika, der er. Så de her strips, de fungerer på den måde, at der er en stigende koncentration af antibiotika ud mod enden, og så ser man, at der er sådan en zone her omkring, hvor der ikke er noget, der kan vokse. Og det betyder, at de er følsomme overfor antibiotika. Om fint, så ved man, hvad for noget antibiotika, man skal behandle den her infektion med, og så behandler man, og patienten får det måske bedre sådan lige midlertidigt, og så stopper behandlingen, og så kommer infektionen tilbage. Og så kan man blive ved og ved og ved med at prøve at behandle. Infektionen kommer tilbage, man behandler, infektionen kommer tilbage. Og det giver ikke rigtig mening, fordi at bakterierne, vi kan jo se, når vi dyrker dem, at de er følsomme over for antibiotika. Så hvad er det, der er i gang? Så problemet er, at når vi tester bakterierne på agarpladen, så tester vi dem i planktonisk form. Når de er i knæinfektionen, så er de i biofilmform. Og i biofilmform, der er de antibiotika tolerante. Så for lige at sætte nogle terminologier på, I har sikkert alle sammen hørt om antibiotikaresistente bakterier i nyhederne. Og antibiotikatolerante er ikke helt det samme. Men i princippet så giver det jo de samme problemer. Så hvis vi nu betragter en kurve over levende bakterier, der vokser over tid, så ser man først, at der vil ske noget vækst, og så kan vi starte en antibiotikabehandling. Og hvad sker der så, hvis de er antibiotikafølsomme? Jamen, så falder koncentrationen af bakterier. Hvis de er antibiotikaresistente, så vokser de videre, fordi de bliver slet ikke rørt af det her antibiotika. Hvis de er antibiotikatolerante, jamen, så stopper de med at vokse, men de bliver heller ikke slået ihjel. Og som regel, så vil det ikke være dem alle sammen, der er tolerante, så det man i virkeligheden ser, det er, at populationen af levende bakterier, den falder lidt, og så stagnerer den. Så det vil sige, at hvis vi behandler en eller anden tidsperiode, altså en antibiotikakur, den har jo altid en ende, så er vi ikke kommet ned på 0, når antibiotikakuren er slut, og så starter de bare med at vokse igen. Så det er det, der sker i de her infektioner, som typisk er relateret til implantater, fordi at antibiotikabehandlingen kan ikke komme i bund med at få fjernet bakterierne. Så bakterier i biofilm, de tåler ofte mere end 1000 gange højere antibiotikakoncentration end de planktoniske bakterier. Og hvorfor er det så? Jamen for det første, nu er det grønne her, det er antibiotika, ikke også? Så beskytter den der ekstracellulære matrix, jeg tegnede sådan udenom bakterierne her, den beskytter lidt. Så hvis man kigger på, at antibiotikaen her skal trænge ind i biofilmen, så vil der være nogle bakterier her nede i bunden, der måske ikke bliver udsat for den samme koncentration som dem i toppen. Men endnu vigtigere er, at inde i biofilmen, der er der noget af det, der hedder persisterceller. Så det er måske nogle få procent af de bakterier, der er i biofilmen, de er i sådan en slags dvaletilstand, hvor de tåler rigtig, rigtig høje koncentrationer af antibiotika, uden at blive slået ihjel. Dem kalder vi for persisterceller. Så lad os lige kigge på, hvordan de her persisterceller de egentlig fungerer. Lad os lige tage et skridt tilbage og tænke, hvordan er det, antibiotika fungerer? Så antibiotika, de rammer jo typisk nogle aktive processer i cellen, som cellen er afhængig af for at kunne overleve. Så det er nogen, der går på cellemembranen og har brug for membranpotentialet for at have deres effekt. Der er nogen, der inhiberer cellevækstsyntesen. Så er der nogen, der inhiberer DNA-replikation, og der er nogen, der inhiberer RNA-syntese og proteinsyntesen, altså translationen. Så det vil sige, at hvis man er en aktiv voksende celle, så er man i gang med at både producere ny cellevæg, og man er i gang med at kopiere sit DNA, så man kan blive til to celler, og man er i fuld gang med at lave proteinsyntese, både transkription og translation. Hvis man nu er helt, helt inaktiv og kollapser sit membranpotentiale, så er man heller ikke i gang med at lave cellevægtsyntese. Man er heller ikke i gang med at kopiere sit DNA, for man skal ikke lige til at dele sig lige forløbig. Og vi har også lukket ned for proteinsyntesen. Hvordan virker antibiotika så? Det virker ikke. Og det er det, der er situationen for persisterceller. Så de er egentlig ikke resistente på den måde, som man snakker om antibiotikaresistente bakterier, men i effekt så er det jo
De kan ikke vokse, mens der er antibiotika, men de bliver heller ikke slået ihjel. Så det var ikke så godt nyt. Så dels så undviger de altså antibiotika-behandling. Og den anden ting, som vi jo så har naturligt med os, det er vores immunforsvar. Og biofilm undviger også immunforsvaret. Så lad os også lige tage et skridt tilbage og tage koncepterne i, hvordan fungerer det så? Så immunforsvaret, det handler om, at det kan genkende noget, som er fremmed for kroppen. Så skal det kunne aktivere et respons, og så skal det kunne neutralisere den her patogen. Så det sker ved, at antistoffer binder til antigener, typisk nogle proteiner, som er fremmede for kroppen. Eller at celler fra det innate immunforsvar, binder til nogle genkendelige strukturer på bakterierne. Det kunne være deres flagel, eller det kunne være deres cellevæg, peptidoglykan, som de genkender som en fremmed, og så aktiveres de, og så dels bindes der antistoffer til, som hjælper de her makrofager og neutrofiler med at optage de patogene med fagocytose, så de bliver nedbrudt. Og der kan også ske en aktivering af noget, der hedder komplementsystem, hvor der også kan blive produceret nogle proteiner, der ligesom laver huller i membranen på bakterier. Men altså fundamentet er, at der skal være noget, som immunforsvaret kan binde til og erkende, at det her det er en fremmed. Så hvordan undviger biofilm immunforsvaret? Jamen dels, hvis de sidder pakket ind i den her ekstracellulære matrix, som måske ikke består af proteiner. Og de her antistoffer, de skal typisk binde til noget, som er et protein, for at kunne genkende. Så er den ligesom usynlig for immunforsvaret. Den anden del er, at de er lidt for store til, at en makrofag eller neutrofil kan komme og optage det med fagocytose. Og hvis de heller ikke har nogen af de her flageller eller cellevæg eksponeret, som cellerne her kan genkende som fremmed, så bliver de heller ikke aktiveret til at tage det med fagocytose. Så det er undslippe immunforsvaret. De kan også gå til angreb på immunforsvaret. Altså nogle bakterier og biofilm, de udskiller nogle surfactanter, altså noget, der er ligesom sæbe, som opløser cellerne fra immunforsvaret. Og de kan også udsende nogle signalstoffer, som får immunforsvaret til at gå i en mere anti-inflammatorisk retning, så det vil sige, at det ikke ligesom bliver aktiveret på samme måde, som det ellers ville. Så det dæmper immunresponset. Så på den måde så kan biofilmerne eller bakterierne i biofilmerne sidde her og lurepasse lidt, både i forhold til immunforsvaret og i forhold til antibiotika. Så de kan være i kroppen i rigtig lang tid, også uden at give nogle særlige symptomer, men så senere hen blusser infektionen op. Så så for fagocytose, der er problemet både det her med, at de ikke genkender dem, men også noget med størrelsen. Så de celler her, der skal lave fagocytose, altså optage den patogene, de måler på krumningen af det, de skal optage. Altså hvis krumningen er for flad, så ved de, at den her ting er for stor, til de kan gøre det. Så hvis den møder et filament af bakterier fra siden af, så vil den ikke optage det. Men hvis den møder det fra enden af, så kan den godt optage det, sådan lidt ligesom at spise spaghetti. Men hvis den møder en klump af bakterier, så er krumningen simpelthen for flad til, at den optager, eller opfatter det her som noget, den kan optage. Og så kan den simpelthen ikke komme til. Og det er faktisk ikke ret meget, der skal til. De her aggregater, de skal kun være lidt større end 10 mikrometer i diameter, for at fagocytosen den fejler. Så det er ikke ret meget, der skal til. Nå, men hvordan danner de her bakterier så biofilm? Nogle af de spørgsmål, som vi stiller i forskningen, det er både, hvordan hæfter de sig overhovedet til implantater? Hvad er det for nogle mekanismer, der gør, at de kan ligesom sætte sig fast, når der er et implantat? Men hvis der ikke var et implantat i kroppen, så ser man det sjældent. Hvordan indkapsler de sig i den her ekstracellulære matrix, der beskytter dem imod immunforsvaret? Og hvorfor er det, de tåler så høje antibiotikakoncentrationer? Så de her grundvidenskabelige spørgsmål, dem er vi selvfølgelig interesseret i, fordi vi gerne vil svare på, om vi kan lave nye materialer, der forhindrer, at bakterierne sætter sig fast. Eller kan vi nedbryde den her matrix specifikt og frigøre bakterierne, så immunforsvaret får adgang til dem igen? Eller kan vi genskabe antibiotikafølsomhed? Kan vi aktivere dem, de der persisterceller, så de bliver følsomme over for antibiotika igen? Så det er den måde, som vi håber på at bruge vores grundvidenskabelige forskning til bagefter at lave anvendt projekter. Så lad os kigge lidt på den her
proces med biofilmdannelse. Så det første, der skal ske, er selvfølgelig, at bakterien skal hæfte sig fast til det her implantat. Og hvis vi lige kigger på et overblik over, hvad er det så for nogle mekanismer, der er involveret her? Jamen, der er både nogle uspecifikke og nogle specifikke interaktioner. Så på den uspecifikke side, altså imellem bakterien og så det her materiale, der er der både nogle, det er elektrostatiske interaktioner, det er van der Waals interaktioner og hydrofobe interaktioner. Så der er alle de her fysisk-kemiske interaktioner, som vi kender fra kemien. Så på den måde, så kunne man nogle gange fristes til at se på bakterierne lidt som sådan en kolloidpartikel, der bare skal have den rigtige termodynamik for at kunne interagere med materialet. Men det er lidt mere kompliceret end det. Så nogle af de biomolekyler på bakteriens overflade, der bidrager til de her uspecifikke interaktioner, så de kan få fat i overfladen, det er blandt andet tricholic acids i cellevæggen hos de gram-positive, for jer, der er interesseret i det. Noget af det, som vi har kigget rigtig meget på, det er også, hvordan bakterier bruger ekstracellulært DNA til at klæbe sig fast. Så I kender selvfølgelig alle sammen DNA fra jeres arvemateriale, men DNA er faktisk også et fantastisk strukturelt molekyle. Det er rigtig stabilt. Det er en rigtig lang anionisk polymer, og den er også amfifatisk, så det vil sige, at den kan også, når den bliver denatureret, hæfte sig fast til hydrofobe ting. Så den kan rigtig mange forskellige ting i forhold til at klæbe sig fast. Der er også polysaccharider, bruger også til vedhæftning. Så lad os tage et kig på nogle af de her. Så det her er nogle billeder, vi har taget af forskellige typer bakterier. Og det røde her i billederne, det er bakterierne, og det grønne, det er DNA. Ekstracellulært DNA. Så her er der en listerie af biofilmer, nu ser man i det her billede biofilmer fra siden af, så man ser et lag af bakterier her nederst på glasoverfladen, og så står der sådan en sky af ekstracellulært DNA op, hvor der sidder nogle andre bakterier fast i. Her for staphylokokkerne, der ser vi, hvordan nogle af cellerne de er simpelthen pakket ind i det her DNA. Og det samme ser vi her hos den her bacillus, I kan se, den her kæde af celler, de er simpelthen fuldstændig pakket ind i DNA. Så vi kan i hvert fald se, at det her ekstracellulære DNA, det er til stede i nogle gange ret store mængder uden på cellerne. Så vi satte os for at finde ud af, om vi kunne vise, at DNA, det gjorde, og vi kalder det e-DNA, når det er uden for cellerne, at det gjorde bakterierne mere klæbrige. Og en af de metoder, vi bruger til det, det er atomic force mikroskopi. Så vi har et optisk mikroskop, som I kan se billedet af her, hvor der sidder et atomic force mikroskop ovenpå. Så det vil sige, at vi kigger nedefra op på bakterierne med optikken, så har man en glasplade her, og så sidder biofilmen der. Og så kan vi bruge forskellige fluorofor til at se på, hvad det er for nogle biomolekyler, der er til stede. Så kan vi så scanne prøven ovenfra med vores atomic force mikroskop, og så får man så det tilsvarende billede af de her bakterier. Så her ser vi med optisk, hvor vi ser i rødt cellerne, og i blåt her ser vi faktisk cellulosefibre. Og her ser vi så det strukturelle billede, vi får med AFM. Det andet, som vi bruger AFM rigtig meget til, det er, at vi bruger den til at måle interaktionskræfter. Så vi sætter simpelthen en bakterie fast på den her, som hedder en cantilever. Det er ligesom sådan en lille mikroskopisk arm. Og så tager man den ned mod overfladen, og så måler man, hvor meget kraft skal jeg hive med, for at bakterien giver slip på overfladen igen. Det kaldes kraftspektroskopi. Og det bruger vi til at måle, hvor godt bakterierne sætter fast, og hvad det er for nogle interaktionskræfter, som vores biomolekyler de giver. Så den slags data, de ser sådan her ud. Så det, man skal læse her, det er, at jo større de her spidser, de er nede på negativ på den her kraftskala, jo bedre hænger bakterierne fast. Så der har Guang Hong han sammenlignet en staphylococcus epidermidis med en mutant af den samme art, som manglede et af de proteiner, den skal bruge for at lave det der ekstracellulære DNA. Så det vil sige, at den her over, den havde næsten ikke noget ekstracellulært DNA. Og I kan se, at der er næsten ikke nogen interaktionskræfter her, så der er meget få takker i forhold til vildtypen. Så det ser i hvert fald ud til, at DNA'en den får bakterierne til at hæfte godt fast til overfladen. Man kan vise det på en anden måde også, at man kan lave et histogram her over den adhæsionskræften, og så se en fordeling af, hvordan adhæsionskræften var for vildtypen. Der var sådan 10-17 nanonewton i kraft. Og så i stedet for at sammenligne med en mutant, så tog vi et enzym, som klipper DNA i stykker, og så fjernede vi det ekstracellulære DNA, og så målte vi på de samme celler igen, som nu var DNA-behandlet. Og så flyttede kræfterne
adhæsionskraften sig helt ned under 5 nanonewton. Så hvis vi fjernede DNA'en, så kunne de ikke klæbe til noget som helst. Vi tog også en anden metode i brug, og så kiggede på, jamen lad os se dem hæfte sig fast til en overflade. Og der bruger vi sådan nogle flow-systemer, sådan nogle microfluidics flow-systemer, hvor vi har bakterierne i et lille kammer her, og så kører de igennem sådan en lille bitte kanal, hvor vi så kan kigge nedefra med et optisk mikroskop. Og så ser man sådan et billede her, når de har hæftet sig fast i små prikker, der er det i bakterierne. Så hvis man følger det over tid, så her har man antal bakterier, der hæfter sig fast per kvadratmillimeter, og her har man sådan en tidsskala herudaf. Så kan vi kigge på, jamen hvis vi DNA-behandler bakterierne, så ser vi, hvor mange der hæfter sig fast over tid, så var der næsten ikke nogen, der hæfter sig fast. Så det her DNA, det er virkelig noget lim for bakterierne, og det er faktisk, hvad jeg vil gå så langt som at sige, det er bakteriernes universal lim. Fordi at næsten alle de arter, hvor man har kigget på det her fænomen på, der finder man, at det er rigtig vigtigt for faststiftningen. Så det er en af de der få parametre, som faktisk er fælles for alle bakterier, ser det ud til. Så når vi studerer de her mekanismer, så er en af de ting, man sådan ligesom er op imod, det er, at bakterier har haft 4 milliarder år til at udvikle sig. Så de gør ting på rigtig, rigtig mange forskellige måder. Så det er utrolig sjældent, man finder en fælles nævner, som de alle sammen bruger. Men det gør man altså i DNA. Så DNA det bruges stort set alle bakterier som vedhæftningsmateriale eller som lim, og det klæber også til stort set alle materialer, uanset deres kemiske egenskaber. Så det var en lille historie om de her molekyler. Men hvis vi er i kroppen, så ser bakterierne faktisk aldrig det bare substrat hernede, fordi at lynhurtigt så vil implantatet blive dækket af proteiner fra blodet. Og når man så har protein, jamen, så er der mulighed for det, vi kalder for specifikke interaktioner imellem proteiner på bakterien og proteiner, som sidder her på overfladen. Så det, som er fantastisk ved proteiner, det er netop, at de kan være meget specifikke i, hvad de binder til. Så vi har protein-protein interaktioner, hvor tingene simpelthen passer som nøgle i en lås. Og hvis vi kan bare tage et eksempel på en type bakterie, Staphylococcus aureus, hvad binder den til? Jamen, den binder til fibrin og fibronektin og elastin og kollagen og von Willebrand-faktor og fibronektin og også nogle ukendte faktorer. Så I kan se, der er som et hav af forskellige overfladeproteiner på den her, som binder til nogle af de her nøgleproteiner, man finder på overfladen af jeres egne celler eller i den ekstracellulære matrix. Så efter bakterierne er vedhæftet, så sanser de, at de er på en overflade, og inden for få minutter, så ændrer de fuldstændig deres genudtryk. Så de nedregulerer en masse gener, som var de gener, de skulle bruge, da de var planktoniske, for eksempel til at lave flageller til at svømme med. Og de opregulerer de gener, de skal bruge til at lave den her matrix, som skal binde hele biofilmen sammen. Og hvordan ved de egentlig, at de er på en overflade? Det har været faktisk lidt af et mysterie i lang tid. Men det ser ud til, at svaret er, at der sidder nogle mekaniske sensorer i cellemembranen, fordi når bakterien den hæfter sig fast til overfladen, så bliver den ligesom sådan suget lidt ned, og så sker der en lille deformering af celleoverfladen lige her i kontakten med substratet. Og der sidder der nogle mekanosensorer i membranen, som kan mærke, at det foregår. Og det er så dens cue til, at nu ved den, at den er på en overflade, og så kan den skifte sin livsstil til den her biofilmstil. Så det vil sige, at den går så i gang med at vokse her nu på biofilmmaner med ekstracellulær matrix. Og man siger så, at biofilmen så modnes efterhånden, som den bygger den her tredimensionelle struktur. Der sker kommunikation mellem cellerne, der er en arbejdsfordeling mellem, hvad der foregår i toppen og bunden af biofilmen, og der opstår de her persisterceller. Så lad os lige kigge lidt på, hvad den her matrix så egentlig består af. Jamen dels består den af polysaccharider. Det her det var et billede, jeg tog fra en publikation, hvor polysacchariderne er gule i billedet. Det er et fluorescensmikroskopi-billede af en biofilm. Og faktisk troede man i starten, at det var kun polysaccharider, der var i matrixen. Man kaldte matrixen for EPS, og det stod så for ekstracellulære polysaccharider. Og så fandt man ud af senere, at der var faktisk en hel masse andre ting i matrixen, også som også var rigtig vigtige. Så nu hedder det stadigvæk EPS, men nu står det for ekstracellulære polymeric substances. Så der er også det her ekstracellulære DNA, som jeg lige fortalte om, og der er også nogle proteinfibre. Endda nogen, som har det, der hedder en amyloidform. Og det er også noget, vi har kigget lidt på. Det gør vi sammen med Daniel Ottsens gruppe. Han er virkelig ekspert i de her amyloid-proteinstrukturer. Og amyloider, dem kan man se lidt som bakteriernes stålkabler.
De danner så nogle meget, meget robuste strukturer, som er fuldstændig modstandsdygtige over for alle proteaser. Så der har Guang Hong igen været i gang, og han viste, hvordan amyloider de gav bakterierne en meget stærk mekanisk robusthed. Så her har vi en bakterie, som er en helt almindelig Pseudomonas, og så her der er Pseudomonas nu blevet udstyret med produktion af amyloider i store mængder. Og den her bakterie den er udtørret på en overflade, inden vi har taget det her Atomic Force mikroskopibillede af den. Og I kan se, hvordan den ligesom sådan er kollapset ned næsten som en pandekage. Men herover der står den stiv og stærk på grund af amyloiderne i celleoverfladen. De gør også bakterierne mere vandafvisende, så man måler en approximation for hydrofobicitet er kontaktvinklen på en vanddråbe. Så hvis jeg har lagt en, ligesom et tæppe af bakterier hernede under og sat en vanddråbe på, og så kan man se herover der får vanddråben en anden vinkel. Og det er på grund af amyloiderne, at den er blevet mere vandafvisende. Og vi måler også på den mekaniske styrke for biofilmen, og kan se, at amyloiderne gør biofilmen meget stiv. Så der sætter vi sådan en stor, forholdsvis stor 10 mikrometer glaskugle på vores Atomic Force cantilever her, og så trykker vi den ned mod biofilmen, og så ser vi, hvor meget giver biofilmen efter, når vi trykker på den. Så måler man, vi trykker med en bestemt kraft, og så jo længere den ligesom kan trykke ind i biofilmen, så vi måler her, hvor langt den trykker sig ind i biofilmen, når vi trykker med en bestemt kraft. Og det er så, hvor meget den ligesom kan indensere ind i biofilmen. Så jo blødere den er, jo længere kommer den ind, når vi trykker. Og der ser vi igen forskellen på vildtypebakterien, og så den, der producerer ekstra amyloider. I kan se, den er meget mere stejl, den her kurve, fordi man kommer næsten ikke ind i biofilmen, når man trykker på den, fordi den er så stiv. Ja. Så udover alt det, nu har jeg fortalt om masse ting, bakterierne de selv producerer for at lave den her biofilm, men de bruger også nogle gange vores proteiner for at producere biofilm. Og det er selvfølgelig vigtigt, når vi snakker om infektioner. Og nok det bedste eksempel på det er Staphylococcus aureus, for det er det, man kalder coagulase positiv. Så Staphylococcus aureus den producerer to proteiner, som begge to fungerer som coagulaser. Den ene den hedder coagulase, og den anden den hedder von Willebrand factor binding protein. Lad os bare kalde dem coagulaserne. De virker på den måde, at i jeres blod der findes der protonbin, og når coagulaserne binder til protonbin, så bliver protonbin aktiveret, og så kalder man det staphylotrombin. Og det her aktiverede staphylotrombin, det kløver fibrinogen, og når fibrinogen er blevet kløvet til fibrin, så polymeriserer det. Og det er det, der sker, når man danner et sår. Og så det vil sige, at Staphylococcus aureus faktisk lige kaprer det aller sidste trin af koagulationskaskaden i blodet og danner ligesom en blodprop omkring sig. Og det har vi set på her, det er Melissa, der har taget billederne sammen med Christian, hvor vi har farvet de her fibrinogen eller fibrin med rødt, og det er lidt svært at se bakterierne faktisk, de er meget svagt farvet grønt. Men hvis vi lige sætter tidsserien her i gang, så herovre, der har den koagulasen, og herover der har den kun von Willebrand factor binding protein til at koagulere. Så ser vi over tid her, hvordan at hver enkelt celle simpelthen bliver kapslet fuldstændig ind i fibrin, og der kommer sådan en masse tråde af fibrinfiber ud herfra. Så der ser vi, får vi en rigtig god fornemmelse af, hvordan hver enkelt celle bliver simpelthen pakket ind i det her humane protein. Og herover der går det sådan lidt langsommere. I starten sidder bakterierne slet ikke fast, de skifter sted fra ramme til ramme her. Og fibrinen den bliver ligesom dannet ned på overfladen bag ved bakterierne. Nu sidder de fast. Og så sidder de oven på sådan et tæppe af fibrin. Så vi ser to funktioner her af koagulasen. Både så bliver bakterierne indkapslet i... De bliver indkapslet i et protein, som ikke aktiverer immunforsvaret, så de er ligesom beskyttet og gemt. Og så sidder de også fast, så hvis de kan lave sig sådan et tæppe af noget, som de kan hæfte sig godt fast på, så har de også ligesom et anker for, hvor de kan etablere en infektion. Ja, så det var lidt introduktion til, hvad biofilm er, og hvordan bakterier de hæfter til overflader, og bygger den her tredimensionelle matrix, der beskytter dem mod antibiotika og immunforsvaret. Så i næste halvdel, der vil jeg så fortælle om vores forskning i, hvordan vi både prøver at lave nye behandlinger mod de her biofilm og nye materialer, som forhindrer, at de dannes.
Så det var sådan det grundvidenskabelige kapitel i, hvad biofilm er og hvordan de dannes. Så nu kommer det til at handle lidt om, hvordan kan vi enten forebygge, at de kommer, og hvad kan man gøre, når man så har en biofilminfektion. Så det her med biofilminfektioner, det er noget, som er allermest almindeligt i forbindelse med implantater. Og altså infektionsraten er 3-5% for sådan noget knæ, skulder, hofte type implantater. Og infektionen den kan komme lige med det samme, sådan kort tid efter man har fået implantatet. Og det er som regel på grund af bakterier, der sådan er kommet ind under operationen. Det kan ikke undgås, at der kommer bakterier fra luften i operationslokalet ind i såret. Men der kan også gå 10-20 år, inden den dukker op. Enten fordi de bakterier, der kom ind, de voksede helt ekstremt langsomt, eller også fordi, at de kommer fra andre steder. Så når man har en rift, eller det bløder lidt, når man bruger tandtråd, jamen, så kommer der jo bakterier ind i blodbanen. Og normalt så tager jeres immunforsvar de bakterier. Men hvis der er et sted, hvor de kan sætte sig på et implantat, så kan de altså alligevel danne en infektion. Så tit så ser man faktisk også, at de her implantatrelaterede infektioner, det bliver dannet af nogle bakterier, som vi ikke normalt anser for at være patogene. De er bare gode til at danne biofilm. Så hvis de kommer ind, og der er noget, et sted, hvor de kan danne biofilm, så bliver de så pludselig patogene, fordi at immunforsvaret ikke kan få bugt med dem. Så hvordan undgår vi biofilm eller behandler dem mere effektivt? Det er overskriften her for anden halvleg. Så jeg vil prøve sådan både at give jer et overblik igen over, hvad for nogle strategier kan man arbejde med her, og så krydre det med nogle eksempler fra vores egen forskning. Så vi har nogle bakterier, de vil gerne i kontakt med en overflade. Og selvfølgelig, hvis det er under en operation, så giver man massiv tilførsel af antibiotika udefra under operationen for profylaktisk behandling. Man kan også bruge materialer eller coatings, som frigiver antibiotika. Man kan også bruge materialer, som slår bakterier ihjel, når de kommer i kontakt med materialet. Der er lavet sådan nogle antimikrobielle polymerer, typisk med sådan en positiv ladning, som bakterierne ikke rigtig kan lide. Det kan også være polymerlag, det kan også være antimikrobielle peptider eller enzymer. Det kan også være nanostrukturer, som simpelthen punkterer membranen på bakterierne. Og det findes der en masse publikationer omkring det her. Der er så ikke så meget praktisk brug af de her teknologier, fordi at hvis man lige tænker 2 timer frem, så er de her bakterier sat sig på overfladen, de bliver slået ihjel, og så kommer der nogle flere bakterier bagved. Og de kan sagtens sætte sig oven på de døde bakterier. Så der er faktisk ikke rigtig så meget, der har fungeret. I hvert fald ikke i in vivo. Man kan også prøve at se, at man kan modificere overfladen af implantater, sådan at det er menneskecellerne, der ligesom kommer til først. Fordi nogle gange så kan man jo sige, at det er ligesom et kapløb om, hvem der kommer først til at dække overfladen. Man kalder det the race for the surface. Så hvis jeres egne celler ligesom har integreret det her implantat, så burde det jo sådan næsten ligne resten af kroppen, når først det er det. Man kan også prøve at stimulere immunforsvaret, så de bedre kan tage de få bakterier, der kommer ind sammen med, eller under operationen. Eller også kunne man prøve at lave nogle materialer, hvor bakterierne overhovedet ikke kan sætte sig fast. Og den sidste her, det er en af de ting, som vi har arbejdet med. Så en af det, der er mange forskellige teknologier til, hvordan man kan forsøge at opnå, at der ikke er nogen bakterier, der hæfter sig fast. Og en af dem, det er at lave noget, der hedder polymerbørster, eller polymer brush coatings. Dem kan man lave på 2 forskellige måder. Man kan lave det, der hedder grafting to, eller grafting from, hvor man simpelthen polymeriserer ud fra en initiator, der sidder fast på overfladen. Og vi arbejder med begge dele. Det sidste her i sådan en industriel kontekst, sammen med Kim Dovsberg, som er professor ved kemi. Og det her, det var noget, vi lavede sammen med Morten Foss, som er lektor ved INANO. Og han var Guang Hong i gang igen. Han har lavet mange af de ting, jeg viser her i aften. Så vi ville teste, hvordan de her polymer brush coatings. Så her der havde vi en polymer brush, som bestod af en polymer, der hedder polyethylenglykol. Det er sådan ligesom guldstandard for sådan noget antifouling. Det er sådan en super hydrofil polymer. Og ideen er, at den skal lave sådan et bare få nanometer tykt lag oven på vores implantat, som simpelthen binder vand så stærkt, at når bakterien kommer og vil gerne ligesom skubbe vandet til side for at komme ned og få fat i det underliggende substrat, så kan det simpelthen ikke skubbe vandet til side, fordi vandet det er bundet så godt af den her polymer. Det behøver kun være 5-6 nanometer tykt. Ikke ret meget. Så vi sammenlignede, så den her polymer, der sidder polyethylenglykol, det er de der børster, og de sidder på sådan en backbone af polyallysin,
som jo er en polypeptid, og lysin, den er positivt ladet. Så det vil sige, at vi har noget positivt ladet, som bare vil absorbere på det her negativt ladet metal. Og så sidder de og orienterer de sig deres motionbørster. Så vi tænker, om vi tester det her på forskellige slags bakterier. Vi tager tre forskellige patogener, som vi ved er rigtig gode til den biofilm. Og så tager vi mikroskopibilleder af det, så det grønne her i billederne, det er bakterier. Og så har vi vores kortet overflade. Det går overhovedet ikke godt. Så vi er selvfølgelig nysgerrige på, hvad i verden foregår der hernede. Hvorfor er den her bakterie så god til at alligevel skubbe coatingen til side og få fat i substratet nedenunder? Men først så var vi i kontakt med Ryo, som på det tidspunkt havde gjort sådan en halv tilfældig opdagelse, som viste at være meget nyttig. Han lavede de her coatings, og han opdagede, at hvis han i stedet for at stille det ved stuetemperatur, så satte han det ind i et varmeskab ved 80 grader, så arrangerede de der polymerbuster sig på en helt anden måde. De pakkede sig meget, meget tættere. Så her der står de sådan lidt bøjet og lidt til siden, fordi der er lidt for god plads. Men hvis de pakker sig meget tæt, så er de nødt til at stå sådan helt lige op. Så det så fik vi et meget tykkere lag, altså så meget tykkere, det var nu 7 nanometer i stedet for 2 nanometer. Og så stod de meget tættere. Og det gjorde simpelthen en kæmpe forskel. Så det her, der er overhovedet ikke derude før, det virkede simpelthen fantastisk godt. Og vi målte selvfølgelig kraftspektroskopi for at se, hvor godt kan bakterierne interagere med de her overflader. Og I husker det der med, at store tappe her, det betyder, at den hænger kraftigt fast, eller hænger godt fast. Og der kan I også se, at den her Staphylococcus epidermidis, det var nærmest, som om der ikke var nogen coating på her. Den kunne sagtens hæve sig fast i den her overflade, men herover der var der simpelthen der ikke engang antydning af en tap her. Og det er virkelig den eneste overflade, jeg nogensinde har målt på, hvor interaktionskraften var 0. Så der er simpelthen slet ikke nogen tiltrækningskraft til den her overflade. Og det, som viste sig at være misæren her, det var, at den her art af staphylococcus, den laver rigtig meget af det der ekstracellulære DNA, jeg fortalte om tidligere. Så vi tænkte, måske er det ekstracellulære DNA, som den bruger til at få fat i den her coating, og hvordan vil det her virke? Så vi prøvede at putte DNA og proteiner og polysaccharider på, som var nogle af de der sådan kendte vedhæftningsmolekyler, for at se, om noget af det kunne binde fast til den her overflade og til den her overflade. Og det viste sig, at der var ikke noget, der kunne binde fast til den her overflade på den her DNA. Det bandt rigtig fint. Så det kunne vi vise, at det var derfor. Og vi kan også, når vi så kigger lidt på dimensionerne i det her, så giver det faktisk også meget god mening. Så sådan nogle materialefolk, de måler altid sådan fagling, antifagling egenskaber ved, at de putter noget protein på overfladen, og så ser de, om det vil hæfte sig fast. Hvis man kigger på størrelsen af typiske proteiner, så er vi oppe i sådan 20 nanometer. Og her der har vi en 1 nanometer coating, og der er sådan i gennemsnit 3,2 nanometer imellem hver af de her børster. DNA, den er under 2 nanometer i diameter. Så det kunne sagtens komme ind imellem her, og så komme ned og få fat i den her positivt ladet backbone. Den her, den er jo negativt ladet, så den interagerer rigtig godt, og så løfter den hele coatingen af. Herover, jamen der er afstand imellem børsterne, den kun er 1,4 nanometer. Så det er jo så mindre end DNA's diameter. Så når vi nu skal nævne nanoteknologi, så er det her faktisk et rigtig godt eksempel, synes jeg, på, at det gør en kæmpe stor forskel på, om man har 3,2 eller 1,4 nanometer. Så hele funktionen var afhængig af, at vi kunne kontrollere de her børsters afstand nede i den størrelsesskala. Så jeg fortalte jer før, at når bakterier de sanser, at de er på en overflade, så gør de det ved, at de ligesom bliver sådan suget fast af overfladen, og så sker der sådan lidt en deformering af cellevæggen. Så vi tænkte, at de bakterier, der er jo nogle få bakterier på overfladen af de her polymerbørster, vi tænkte, at de bakterier, de ved sikkert ikke, at de er på en overflade, fordi de hænger ikke fast i noget. Og hvis de ikke ved, at de er på en overflade, så bliver de sikkert heller ikke tolerante over for antibiotika. Så det vil vi teste. Så Sandra, hun lavede et forsøg, hvor hun gav bakterierne 2 timer til at hæve sig fast. Og så fik de døgn med den højeste vancomycin-koncentration, man kan give til et menneske. Og så tjekkede vi, hvor mange bakterier, der var døde ved at bruge en fluorescensfarvning, som kender forskel på de døde og de levende.
Og her ser vi procent antal levende bakterier op ad y-aksen her. Og her der sidder de på den bare overflade. Her der sidder de på den standard coating, som ikke virker så godt. Og her der sidder de på Ryos super duper tætte coating her. Så I kan se herover, der er der meget færre bakterier, der overlever antibiotikaen, end på standard titanium overfladen. Og det synes vi jo var vildt spændende at tænke, jamen så kan det jo være, at hvis nu et implantat er coated med den her polymerbørster, at det så faktisk virker, når vi giver patienten profylaktisk antibiotika, eller vi behandler den infektion, der opstår, hvis der kommer bakterier med ind i såret. Så Sandra, hun testede det her i nogle mus. Så de her stakkels mus, de fik lagt nogle implantater ind i underhuden, og ind i hver side, og så blev der simpelthen givet et ordentligt los Staphylococcus aureus ind her med en sprøjte, og så fik det lidt tid til, at infektionen kunne udvikle sig, og så gav vi dem vancomycin. Og så tog vi implantaterne, eller Sandra tog implantaterne ud igen, og I kan se, der sidder noget snask her ovenpå. Og så talte hun, hvor mange levende bakterier er der nu tilbage på det her implantat. Så her er det ukodede implantat, og her var der et kodet implantat. Så I kan allerede sådan se med det blotte øje, der var meget mindre snask på det kodede implantat. Og her er der så en log-skala for, hvor mange bakterier var der så også levende bakterier, vi kunne tælle på de her implantater, som jeg havde fået virkelig et ordentligt skud, Staphylococcus aureus. Så der var omkring 100 gange færre bakterier på de her kodede implantater. Så det så faktisk ret lovende ud. Så, ja, dejligt antifagling overflade, hvor der ikke sætter sig nærmest den eneste bakterie på. Det giver stadigvæk lidt af et dilemma, fordi at, det er jo godt, at vi ikke vil have, at bakterierne sætter sig fast, men vi vil jo egentlig gerne have, at celler kan sætte sig fast, hvis det er et implantat, der skal integreres i vævet. Så man har sådan lidt modsat rettede ønsker for, hvad det her materiale skal kunne. Og derfor blev vi lidt interesserede i at kigge på, at måske er det ikke et spørgsmål om, at man bare skal afvise alle biomolekyler. Måske er det et spørgsmål om, hvad det er for nogle biomolekyler, der sætter sig på. Hvad er det for nogle proteiner? Hvordan vender de? Er de tilgængelige for, at bakterierne kan hæfte sig til? Så det undersøgte vi. Og et eksempel for at have et system, hvor vi kunne undersøge det her spørgsmål, så kiggede vi på fibronektin. Så fibronektin er i jeres blod. Og det er et molekyle, som findes i mellemrummet mellem cellerne, som sådan et strukturelt molekyle, som ting kan hæve sig fast til. I blodet der har fibronektin det, man kalder en globulær konformation, så det er sådan ligesom krøllet sammen som en kugle. Men når det kommer ned på et implantatoverflade, så kan det godt finde på at folde sig ud, og når det folder sig ud, så kan det hæfte til sig selv, og så kan det fibrillere og danne sådan lange fibriller. Så det kan ligesom eksistere på de her to forskellige konformationer. Og vi tænkte, at det er måske det her skift imellem to forskellige proteinkonformationer, at det er det, der gør, om bakterierne ligesom kan bruge dem som et anker til at hæfte sig fast på overfladen. Så vi ville lave et system, hvor vi kunne besvare det her spørgsmål ved at kigge på, kan bakterierne hæfte til fibronektin, når den er sådan i den her globulære struktur, eller når den er som fibriller. Og det kunne vi få ved, at vi lavede sådan nogle polymerkodede overflader, med polymetylakrolat og polyetylakrolat. Så der er næsten ingen forskel i kemien på de her overflader, men de har en meget stor forskel på, hvordan fibronektin opfører sig, når det kommer ned på overfladen. Så her der ser I atomic force mikroskopi billeder, der er 1 mikrometer på skalebaren her af fibronektin på overfladen. Jeg ved ikke, om I kan fornemme strukturen af fibronektin her er globulær. Det er nogle små kugler, men herover der har den nærmest dannet sådan et helt netværk af fibriller. Så der er den ligesom foldet sig ud og fibrilleret, så det er derfor, jeg forsøgte at tegne med de her tegninger herop. Så det vil sige, at nu kan vi undersøge, jamen, er der forskel på, om bakterierne de kan bruge den her til at sætte sig fast på den implantat, eller den her til at sætte sig fast på den implantat. Og det er der. Så her har vi kigget på antallet af bakterier, der sætter sig fast, og vi har de to forskellige polymerer, så vi ved, at fibronektin er fibrilleret her, på den her og på den her, men ikke her. Og her er der antallet af bakterier, der bare sætter sig på den rene polymer. Så nu tilsætter vi fibronektin, og så ser vi, om fibronektin det stimulerer vedhæftningen af bakterierne. Vupti, det gør det kun, hvis det er, at fibronektin er fibrilleret. Så det vil sige, at der er altså forskel på, det er ikke bare med, at det handler om, at en overflade skal afvise proteiner.
Hvis proteiner de adsorberer på overfladen, men de er ligesom i den forkerte form, så de ikke er tilgængelige for bakterierne, så kan det stadigvæk have den her antifouling effekt. Og det giver ligesom en helt ny måde for os at tænke materialedesign, hvis vi skal prøve at tænke materialer, hvor cellerne godt kan hæfte sig fast, men hvor bakterierne ikke kan hæfte sig fast. Ja. Så noget man også kan gøre, det er, at man kan prøve at, så det var ligesom at arbejde med materialet her, og man kan også prøve at kombinere forskellige typer antibiotika. Og det arbejder Nis med under sin PhD. Nu er Nis en af mine gode samarbejdspartnere. Han er færdiguddannet læge og er ude på Skyby. Og Nis han kiggede på, om man kunne kombinere forskellige antibiotika. Så han tog forskellige antibiotika, og så kombinerede han dem med et antibiotika, der hedder rifampicin. Og så målte han, hvad er for en koncentration skal der til for at slå bakterierne ihjel i en biofilm. Så det er altså den koncentration, der skal til for, at alle bakterierne i biofilmen slår ihjel. Og I kan se her, at de er meget høje, de her koncentrationer. Og hvis man tilsætter rifampicin, så falder den noget for nogle af dem. Så det vil sige, at det er muligt at lave nogle kombinationer af antibiotika, som fungerer godt. Og det viste han in vivo på nogle mus, hvor det også var de her rifampicin-kombinationer, der virkede bedst. Vi ser her antallet af levende celler, der er tilbage omkring implantatet, efter behandlingen er slut. Den næste den springer jeg lige over her. Jeg kan se, at tiden er en lille smule klar. Så vi kan kombinere forskellige antibiotika. Der er også nogen, der kigger på, at man ligesom alternerer behandlingen. Så det vil sige, at man behandler med antibiotika, så giver man lige en lille kort pause, og så behandler man igen. Og formålet med det er selvfølgelig, at under den første behandling, så overlever persistercellerne, og så giver man lige en pause, og så vågner de op og går i gang med at dele sig, og så kommer man tilbage med antibiotikaen. Så det kan man også have succes med at i hvert fald få en større effekt. Man kan også prøve at se, om man kan opløse biofilmen. Så hvis man ved, hvad det er, matrixen består af, så kan man måske komme ind med specifikke enzymer, der klipper de matrixkomponenter i stykker og frigiver bakterierne igen. Og det er også noget, vi har kigget på. Og det var Natalia, der var projektstuderende på det tidspunkt, da vi er i gang med det. Så igen, så tænkte vi, jamen Staphylococcus aureus, det var den her, der dannede ligesom en blodprop omkring sig selv. Og jamen, folk, der får blodpropper af alle mulige årsager, de får jo medicin mod den her blodprop for at opløse blodproppen. Så vi burde da kunne gøre det samme, hvis man har en Staphylococcus aureus-infektion. Så de her lægemidler, som man bruger med blodpropper, de virker alle sammen på samme måde, at de aktiverer det, der hedder plasminogen i jeres blod. Og det aktive plasminogen, det hedder plasmin, og plasmin nedbryder fibrin. Så det nedbryder simpelthen blodproppen. Så vi lavede en Staphylococcus aureus biofilm, og det ser meget rodet ud det her, men de blå prikker, det er bakterierne, de grønne sådan, skyer, det er det her ekstracellulære DNA, og så de røde filamenter, det er det her fibrin, altså selve kan man sige, blodproppen. Så behandler vi, og så er det stort set væk. Der er nogle få bakterier tilbage her. Så vi tænkte, okay, lad os prøve at kombinere den her behandling med antibiotika, og så se, om vi kan bringe den der tærskelværdi og koncentration, der skal til for at slå hele biofilmen ihjel. Om vi kan få den ned på en menneskelig koncentration, noget som man kan give til en patient, uden at slå patienten ihjel. Så det er den her MBEC-værdi, hedder det. Så vi testede for daptomycin, og så kombinationer med rifampicin, vancomycin og kombination med rifampicin. Og I kan se her, det her det er i milligram per liter. De er lave nok til, at det er noget, man faktisk kan give til en person, uden at slå personen ihjel. Så det synes vi er rigtig spændende, det her. Og vi går lidt videre med det. Efter Nis han blev færdiguddannet som læge, så fik han Shanghai Mikkel til at lave forskningsår. Mikkel han er medicinstuderende. Og der skulle vi så teste det her in vivo i nogle rotter. Så Mikkel han satte en dyremodel op, hvor han inopererede en karprotese, hvor han allerede havde etableret en Staphylococcus aureus infektion i protesen, inden han satte den ind. Og så behandlede han enten med saltvand eller med vancomycin og det her fibrinolytiske lægemiddel, eller en kombination af vanco og rifampicin plus TPA, som er det her blodpropsmedicin. Og ja, så det man skal sammenligne, det er, at man skal sammenligne de der to, og man skal sammenligne de her to. Og det ser jo med det blotte øje, ser det jo lovende ud, men når man laver den statistiske test, så er der faktisk ikke signifikans her.
Jeg har ikke helt opgivet det her endnu, fordi at det er et studie med ikke særlig mange rotter. Jeg synes, det er værd at kigge videre på, men der er i hvert fald en indikation stadigvæk af, at måske er der noget at komme efter her, som en mulig vej til at bekæmpe de her infektioner. Så vi kigger stadigvæk på det. Okay, så det var at opløse biofilmen med enzymer. Noget, som vi også gør, det er, at vi prøver at se, om hvis vi ikke kan give den der dødelige dosis for biofilmen i hele patientens krop, kan vi så måske bare gøre det meget lokalt. Og nu er jeg jo på et Nanoscience Center, så selvfølgelig var jeg også sammen med Jørgen Kemp, som er ekspert i drug delivery. Og der tænkte vi, at måske kan vi pakke antibiotika ind, og så få det til at opkoncentrere sig der, hvor biofilmen er, og så frigive det igen. Så vi pakkede antibiotika ind i nogle liposomer, og så var ideen, at så skulle vi ligesom, du ved, komme med en trigger, og så skulle det frigives lige oven i biofilmen, så man ville få sådan et lokalt boost af antibiotika, der hvor bakterierne er. Så den måde, vi gjorde det på, det var Pernille, der var PhD-studerende, Line og postdoc. Så Line, hun lavede nogle liposomer, som var temperaturfølsomme, så vi også kunne bruge temperatur til at trigger, at de gik i stykker og frigav deres antibiotika. Så puttede vi vancomycin i, og også rifampicin, fordi det var de kombinationer, vi havde set før, der virkede ret godt. Så skal man lige sørge for, at immunforsvaret ikke går amok, når sådan nogle liposomer kommer ind, så man putter de her polyethylenglykol på, for at de ligesom bliver ugenkendelige for immunforsvaret. Og så skulle være noget på, som fik dem til at binde til bakterierne. Så der satte vi nogle DNA-aptamer på. Så hvis I ikke kender DNA-aptamer, så er aptamer det ligesom DNA-verdenens svar på antistoffer. Så de folder sig en bestemt struktur, som gør, at de binder meget specifikt til noget andet. Så der findes nogle DNA-aptamer, man har fundet ud af, at de binder rigtig godt til et eller andet på overfladen af Staphylococcus aureus. Så det kan vi bruge ligesom som vores receptormolekyle for at få dem til at hænge fast der, hvor infektionen er, og ikke resten af kroppen. Så vi testede først in vitro. Så her har vi dyrket biofilmerne i nogle mikrotiterbakker, og bakterierne det er de blå kugler. Og på den her side, det her billede herover, der har vi tilsat liposomer, hvor der er et rødt farvestof i, og hvor de her DNA-aptamerer skal hjælpe liposomerne med at hænge fast til bakterierne. Herover der er liposomerne præcis på samme måde, undtagen at de mangler de der aptamerer. Så jeg håber, I kan se meget tydeligt, at her er der ikke rigtig nogen af liposomerne, der er bundet til biofilmen. Og her der sidder de lige så fint ude på overfladen af bakterierne. Så vores håb er jo, at hvis vi ligesom tager antibiotikaet helt hen til dørtærsken af bakterierne, det helt til bakteriernes overflade, og så frigiver det, at det så virker mere effektivt. Så her er så Pernilles data, så hun har en logaritmisk skala her for, hvor mange levende bakterier hun kunne tælle efter behandlingen. Så her har hun behandlet en biofilm med liposomer, der havde aptamer på, så hun behandler. Så skyller hun det væk, der ikke har bundet, og så venter hun på, at det har tid til at tage effekt, og så tæller hun, hvor mange bakterier har overlevet behandlingen. Så der var næsten ikke nogen, der havde overlevet. Og her, fra dem, der ikke skulle binde til, der var der også en effekt, men langt fra det, som vi ser i vores testmolekyler. Her er det vækstkontrollen, som ikke blev behandlet med noget som helst. Så det ser ud som om, at der er en større effekt af antibiotika, når vi leverer den på dørtasken til bakterierne. Det, som er udfordringen ved den her type behandling, det er, at man skal ligesom levere noget, som skal home ind til eller finde biofilmen i kroppen, og så skal det frigives, og så er det væk igen. Altså, så man har ligesom sådan et sådan burst, hvor det skal ligesom virke perfekt i den rigtige koncentration. Så vi kan ikke rigtig styre, hvor lang tid bakterierne bliver udsat for det antibiotika. Vi kan ikke helt styre koncentrationerne heller. Så det vi også gerne vil, det er, at vi vil faktisk gerne se, om vi kan bare syntetisere antibiotika der, hvor bakterierne er. Og der arbejder jeg så sammen med Alex Selikin, som er lektor ved kemi. Og Alex, han laver noget, der hedder Prodrug Therapy. Jeg ved simpelthen ikke, hvordan jeg skal oversætte det til dansk. Men han har brugt det i alle mulige andre sammenhænge, som ikke har noget som helst med infektioner at gøre. Og jeg så det, da han lavede, og tænkte, wow, det kunne være vildt, vildt godt, hvis vi kunne bruge det her til antimikrobielle behandlinger. Så konceptet i Prodrug Therapy, det er, at man har et enzym, og nu har jeg tegnet den her biofilm ovenpå en coating. Og inde i den her coating, der er der nogle enzymer, som hedder beta-glucuronidase.
Og i Product Therapy, der har man så taget sit lægemiddel, og så har man tilsat noget, hæftet en sukkergruppe fast. Og vi har en linker her, og så har vi en sukkergruppe her. Og så det her modificerede lægemiddel, det er nu inaktivt. Det er ikke toksisk. Det er meget vandopløseligt. Men når det så kommer i kontakt med det her enzym, der sidder nede under bakterierne, så bliver den her gruppe kløvet af, og så har vi så pludselig det aktive stof. Så det vil sige, at vi reelt tilsætter systemisk i hele kroppen et stof, som er inaktivt og ikke toksisk, men så der, hvor bakterierne er, bliver det lavet om til sin aktive form. Og det her det er selvfølgelig, ligesom vores drug delivery, en idé, der er tyvstjålet fra, hvad folk de er i gang med udvikling inden for cancerterapi. Fordi når vi har en biofilminfektion, så har vi nogle af de samme problemer, som man har ved en cancer. Hvor man har hvis man har en tumor, der er lokalt et sted i kroppen, og det lægemiddel, man så giver, det er ret giftigt for patienten, så man vil egentlig gerne bare give det meget lokalt, en lille dosis specifikt. Det er også det, vi gerne vil, når vi behandler biofilm. Så det her det havde vi pynset på i et par år, og det havde ikke rigtig været muligt, fordi man kan ikke købe prodrugs af antibiotika nogle steder. Det, vi kunne i hvert fald regne ud, at det ville koste nærmere 1 million eller sådan noget, hvis vi skulle have det kunstigt syntetiseret et eller andet sted, hvis vi skulle lave det bare et enkelt forsøg. Så vi havde næsten parkeret det ind til Raoul startede i Alex's laboratorie, og jeg havde lige sådan en liste af, hvorfor det her er en bedre strategi. Så det vil give bedre kontrol af eksponeringstiden, så vi kan styre, hvor lang tid skal bakterierne udsættes for antibiotika. Man kan behandle i intervaller, man kan behandle med forskellige typer antibiotika. Det er stadigvæk bare det samme enzym, der skal sidde derinde. Det er særligt godt til stoffer med lav vandopløselighed, fordi når de får den der sukkergruppe på, så bliver de mere opløselige. Og så mindsker det selvfølgelig bivirkninger, fordi at det frie stof det vil kun syntetiseres lokalt. Så, ja, så det, som ligesom skal sætte skub i tingene, det var netop, at Raoul han fandt en metode til, hvordan han kunne lave via en linker, sætte den her sukkergruppe på, med noget meget mere sådan generel kemi, som man ikke havde brugt til det her før. Så nu står dørene pludselig åbne for os til at lave prodrugs af alle mulige antibiotika. Så vi startede med moxifloxacin, og først så skulle vi vise, at prodrug moxifloxacin ikke var giftigt, men at vi kunne omsætte det med det her enzym til det aktive moxifloxacin, som så kunne slå bakterierne ihjel. Så det testede vi først bare på en planktonisk kultur. Så det, I ser heroppe af y-aksen, det er i procent antal levende celler. Og så ser vi herude en, der overhovedet ikke giver mening, de har talt, undskyld, men det er en koncentrationsakse, så her har vi højere koncentrationer af antibiotika heroppe. Så de røde, det er moxifloxacin prodrug. Der sker ingenting, der er ingen bakterier, der bliver slået ihjel. Og det blå, det er moxifloxacin-kontrollen, så altså bare ren moxifloxacin, det har gemt. Og så det sorte, det er moxifloxacin-prodrug, når vi har tilsat enzymet, der skal lave det om. Så I kan se, at det kommer til at opføre sig præcis som den frie moxifloxacin. Så vi tænkte, det ser rigtig godt ud. Og så blev Sina ansat i et år som postdoc, og så lavede hun en hel masse antimikrobiel test på det her. Så først så lavede vi et ret simpelt forsøg, hvor vi ville se, jamen hvis vi nu skulle syntetisere det her fra en overflade af noget, der minder om et implantat, får vi så lavet nok moxifloxacin til det, som kommer ud der, hvor bakterien er. Så Signe, hun lavede sådan et simpelt forsøg her med sådan en agar-plug, hvor man så lagde en skive ovenpå, som skulle symbolisere implantatet. Der er en coating på. I coatingen sidder enzymet, og hernede i agaren, der har vi vores prodrug. Og så har hun så lagt et tæppe af Staphylococcus aureus på overfladen her, og så skal vi teste, om de gror. Så det, I ser her, det er kontrollerne. I den her, der er der coating, men der er ikke noget prodrug. Så her har skiven sættet, nu har man taget den af, og så sidder bakterierne her og gror lystigt på overfladen. Den anden kontrol her, hvor vi ikke har nogen enzym i coatingen, men til gengæld har vi sat prodrug på. Det skulle ikke være giftigt, og det er det heller ikke. Så her har vi det aktive stof. Vi havde det prodrug, og vi har enzymet til stede, så her får vi syntetiseret moxifloxacin, og det inhiberer væksten af bakterierne omkring implantatet. Så det er selvfølgelig meget lille kunstigt system, og man kan måske argumentere for, ja, men det der antibiotika, det ophobes bare i den der lille agar-krop. Så selvfølgelig så tester vi også, om det her det kunne lade sig gøre i flow, hvor vi har, altså hvor det, der bliver syntetiseret, det vil med det samme blive båret væk af flow, af strømmen,
Vi har sådan nogle microfluidics flowceller, hvor vi i et lille bitte volumen kan teste sådan noget som det her. Så vi lader bakterierne sætte sig fast på coatingen, og herinde i coatingen er vores enzym, og så tilsætter vi prodrug, og så ser vi, om biofilmen udvikles. Og det gør den så ikke, hvis der er prodrug til stede. Så det ser meget lovende ud. Så det, vi håber på at bruge det her til i fremtiden, det er dels, at vi vil gerne levere enzymer udefra. Det mener vi, vi kan gøre, hvis vi kobler det på et antistof, som binder til bakterierne. Så er man nemlig fri for at skulle koate implantatet først. Det vil sige, at man også vil kunne behandle patienter, som allerede har et implantat i dag, som ikke har coating på. Og selv hvis man skulle koate implantaterne, så kan enzymerne nok ikke sådan leve i 20 år derinde i den der coating. Og så vil vi gerne bruge nogle lidt mere krasse antibiotika. Og nu siger jeg jo, at der er jo ikke nogen af antibiotika, der kan slå de her persisterceller ihjel. Det er også rigtigt. Men der findes andre lægemidler, der kan. De er bare meget giftige. Vi kigger mod nogle af de lægemidler, man bruger i kemoterapi. Og der er blandt andet et, som hedder mitomycin C. Det er der nogen, der har vist her antallet af, det er ikke fra vores arbejde, men det er fra en gruppe i USA, antallet af persisterceller her på en logaritmisk skala. Hvis man tilsætter ciprofloxacin, så sker der ingenting. Hvis man tilsætter mitomycin, så dør de. Og det samme her med forskellige stammer, de har testet, eller dem der er en biofilm. Hvis de tilsætter mitomycin, så står de hele biofilmen ihjel. Så det er det, vi er i gang med nu. Vi vil lave prodrug ud af det her mitomycin, og se om vi kan slå biofilmen ihjel med det. Så mit bud på fremtiden. Hvis vi skal kigge på forebyggelse af biofilm, så er det både behov for, at vi arbejder med implantatmaterialer, men der er også behov for, at man arbejder med at forstå, hvordan vi får immunforsvaret til at have adgang til de bakterier, som kommer ind under infektionen. Og i behandlingen af biofilm, der er udviklingen af nye antibiotika, det har lange udsigter, især fordi, at der ikke har været investeret i det i lang tid. Det var ikke fordelagtigt for de store medicinalvirksomheder at investere i det, så der ikke blevet opdaget nye antibiotika i rigtig lang tid. Så vi kigger på det, vi kalder drug repurposing, hvor vi kigger på andre lægemidler, som egentlig var udviklet til et andet formål, og ser, om vi også kan bruge det mod bakterier, måske sammen med traditionel behandling. Så til allersidst, tak fordi I sad her så længe. Og tak til alle dem, jeg har samarbejdet med, og alle de studerende og postdoc, der gjorde alt det hårde arbejde i laboratoriet. Og tak til alle dem, vi får funding til, som har vores forskning i live. Det Frie Forskningsråd, Innovationsfonden, Lundbeckfonden og Carlsbergfondet. Og tak til jer for jeres opmærksomhed.